Parkour, tricking, carburetter og breakdance, som der bliver dyrket her i gadeidrætsdiscipliner, det er meget frit, og det er ikke så bum på bum struktureret. Det er et sted, hvor vi kan bevæge os i et rum indendørs og lave de ting, vi gerne vil, selvom det regner eller det er koldt udenfor. Tror mere på sig selv? Ja. Er det måske noget af det vigtigste i livet? Ja, ja. Det er det faktisk. Er der mange voksne, der ved sådan noget her? Nej. Nej, er det? Er der måske nogle voksne, der har glemt det lidt? Ja. Det er det faktisk.